Hej, så er der en ny video, og det kommer til at handle om 3 boliger, som jeg har købt i Stubbekøbing 4850, som jeg prøver at få et samlet realkreditlån i. Jeg kommer til at løbe budgetter igennem, og jeg kommer også til at præsentere den ene bolig i den her video, og så tror jeg, vi tager resten i en del 2. Ganske kort, så har jeg købt 3 boliger, de er købt kontant, og nu vil jeg gerne have dem belånt. Og hver bolig har en værdi, der er så lav, så jeg kan ikke få et enkelt realkreditlån i en bolig. Altså, vi er nede at tale 300.000 til 500.000 kroner per bolig, og det udsteder man åbenbart ikke realkreditlån i. Til gengæld så kan man pulje et par boliger sammen, og så få en sammenbelåning af boligerne. Så det er det går ud på. Det svære er jo, eller barrieren for mange vil være, at du bliver nødt til at købe hvert hus kontant, og der vil jo være noget ventetid fra du køber hus 1 til hus 2 dukker op, og så skal det købes kontant, og du skal så eventuelt bruge et tredje hus for ligesom at komme op i en størrelse, hvor du kan lave den her sambelåningsøvelse. Så du kan godt sidde og risikere, at du skal lægge en halv eller en hel million kroner ud i et år eller halvandet år, før du egentlig er der, hvor du kan få belånt dem. Der er jeg nu. Jeg har husene, de er købt kontant. Det næste, der skal laves, det er lejekontrakter. Det vil sige, at der skal være gyldige lejekontrakter på, før jeg ligesom kan gøre mig forhåbning om, at der er et realkreditinstitut, der vil finansiere de her boliger. Og det er på plads. Og ganske kort, så kan man se her, sådan, hvordan regnskabet ser ud. Det er købsprisen for de 3 boliger. Bolig 1 bliver som nævnt præsenteret i den her video, og den har en husleje på 7.000, og den anden har en på 7.160 og 7.300. Det er sådan i det niveau her. Det boliger på omkring 100 kvadratmeter med stue, 2 værelser, 1-2 badeværelser, kælder, have, som ligger centralt i Stubbekøbing. Så er det omkostninger. Grundskyld, forsikring, den er relativt høj, men det er fordi, jeg tegner egentlig alt det, jeg kan på mine boliger. Glas og kumme og rød og svamp osv. Fordi det giver sådan lidt ekstra tryghed og lidt mindre bøvl i hverdagen. Hvis der er noget, så kan jeg egentlig oprette det som en forsikringssag, og så bliver det håndteret den vej igennem. Selvfølgelig, hvis der er noget, der er forsikringsrelateret. Administration, og det har jeg skrevet faktisk, det vender jeg lige tilbage til, det er sådan det, jeg betaler om måneden for PBS og det administrationsprogram, som jeg nu bruger til at styre min ejendom med. Så er der skorstensfejer, det er der på den ene ejendom, der er en brændeovn. Så er der sådan noget rottebekæmpelse, det er et lille beskeden beløb hver måned, som der bliver opkrævet. Renovation, affaldshåndtering, sortering, det er steget ret voldsomt her de sidste par år. Det er 313 kroner per hus. Og så afsætter jeg omkring 2.000 kroner om måneden til vedligeholdelse. Det kan måske lyde meget, men hvis du skal skifte et vindue, eller spare lidt op til et nyt badeværelse, eller sådan lidt større ting, der er bare mere på sådan nogle huse, end hvad man lige sådan skulle tro. Så det er sådan det niveau her, som jeg ligesom har valgt at lægge det på. Og det giver så et resultat på lige knap 4.000 kroner hver måned, som jeg ligesom har i overskud på de her huse, hvis det er budget ellers holder. Mine forventninger til sådan en låneudmåling, og her må I godt give det med, for jeg ved jo faktisk ikke, hvad det bliver endnu. Men hvis jeg sådan skal prøve at kigge i krystalkuglen, først kan man sige, bare for at lige at runde det af, så har jeg givet 1,377 for husene. Jeg har brugt omkring 85.000 kroner på at gøre dem udlejningsklar, det vil sige at få malet og tinglysningsomkostninger, advokat osv. Der er ikke nogen af husene, som har skulle lavet noget stort og voldsomt. Så det har været maling, lidt små reparationer sådan indtil videre. Så omkring 1,462 er den samlede investering. Og det giver så et driftsresultat på 140.000 kroner om året. Det vil sige, når huslejen er fratrukket det, jeg afsætter til vedligeholdelse af de faste omkostninger, så skulle jeg gerne kunne stikke 140.000 kroner i lommen. Det kan jeg så ikke, fordi jeg skal betale skat af dem, men det er det, der gerne skulle være tilbage. Så ved jeg, at når jeg kommer ned til banken med det her budget, så siger de, administration 70 kroner om måneden, jamen det er fint. Det er jo bare din direkte omkostning, du indregner jo ikke din egen tid. Sådan kan vi ikke lave budgetter. Vi bliver ligesom nødt til at belaste dit budget med nogle ekstra administrationsomkostninger, og det er næsten 1.000 kroner om måneden, de sådan ligger på i administration når du har enkeltstående udlejningsenheder, ejerlejligheder, huse, hvor der kun er et lejemål i, så ligger de omkring 1.000 kroner ekstra oven i budgettet. Så jeg har valgt at belaste det med 30.000 kroner min administrationsbudget,
Og så kan de jo også udfordre andre ting at sige, jamen, din forsikring, hvad nu hvis den stiger, eller noget andet, noget tredje. Så jeg har valgt at belaste mit budget sådan yderligere 5.000 kroner. Så bankens driftresultat, og det de nok sådan vurderer ejendommen udefra, det er, at de giver omkring 100.000 kroner om året. 105.000 har jeg så regnet frem til her. Og et afkastkrav på 10% og en forventet belåning på 75% af den ejendomsværdi, der er, det giver mig så en forventet værdi på 1.056.000 kroner. Det vil sige, det er uden for det her afkastkrav på 10%. Så siger vi så, at det kan godt være, at jeg har lagt 1.462 som samlet investering, men banken, eller den måde, de beregner lån fra, siger jo så, at det kun er 1.056.000 værd, og der kan jeg så få 75%. Så jeg forventer at kunne få lige knap 800.000 kroner ud igen for de her ejendomme. En sådan ret afgørende ting for at kunne få et lån i en ejendom er, at også ejendoms driftsresultat kan sådan vedligeholde omkostninger på lånet, altså renter og betale afdrag og sådan noget. Så jeg har lavet det her lille regneark her, hvor jeg sådan har prøvet at estimere et realkreditlån på 800.000 kroner. Jamen, hvad koster det om måneden? Og alt efter om det er et 3,5%, som vi har åben PT eller F-kort, så ligger det på 4.300 eller 3.700. Og der skal jeg også ligesom gøre op med mig selv, hvad er mest interessant. Det her det er taget fra sådan en privatbolig side. Jeg ved, at hvis jeg tager et F-kort, så får jeg en højere bidragstast, end jeg gør på et fast rente. Og der er lidt med rente og afdrag. Det her er delt op, fordi at jeg bliver nødt til at regne på afdraget. Afdraget er ikke en omkostning. Der skal jeg ligesom regne noget selskabsskat ind, som jeg også skal sætte penge af til side. Så jeg har regnet 22% af afdragsdelen. Det er omkring 302 kroner, som jeg skal likviditetsbelaste mit budget med. Og det giver så, at jeg skal finde omkring 56.000 kroner til finansiering. Finansieringsomkostninger, det er ikke omkostninger det hele, men 56.000 kroner skal ejendommen generere, som går til realkreditlånet. Og driftsresultatet var 140.000 kroner, så hvis jeg vælger et 3,5, så har jeg omkring 85.000 kroner sådan i tilbage. Og hvis jeg vælger et F-kort, så har jeg omkring 91.000 kroner tilbage. Og det er fint. Det skulle bare være positivt det her, så det viser egentlig bare, at ejendommene kan vedligeholde et lån på 800.000 kroner. Så mit bedste bud er, at 800.000 kroner, det er det, jeg kan få ud på de her 3 ejendomme her. Og lad os så se, hvordan det ser ud. Vi springer til den første ejendom. Det er den, der er handlet til 327.000 kroner og ligger i Stubbekøbing. Det gør de alle sammen. Entréen, den er her. Trappe til første sal. Og her er nedgang til kælderen, som er låst. Så er der et badeværelse. Det er så meget fint, almindeligt, brugbart. Hverken ikke nybyg, men det kan sagtens holde 5-10 år endnu. 5 år i hvert fald. Og lyset virker også. Så er der køkkenet, og det synger nok sådan på sidste vers. Det skal vi have gjort noget ved. Vi skal lige se haven hernede. Kommer vi tilbage til. Men køkkenet er dejligt stort, og fordelen er, at det er relativt nemt at købe et nyt køkken og sætte op her. Det er der ikke de store problemer i, lige at fjerne alt det gamle. Har vi den derfra. Se, så er der fjernvarme i hylden. Og så er der stuen. Udsigt til gaden. Ikke så meget. Stor stue, hvor du også skal have noget spisebord, arrangement, rejsemaskinen, hvad man nu gerne vil have i sin stue. De er relativt nye. Fin placering af radiator. Skifte nogle af de gamle grå stikkontakter ud med nogle hvide. Hvis man lige skal ud med en elektriker og lave et eller andet, så er det en nem ting lige at optimere på. Jeg tror, vi prøver at bevæge os ovenpå. Trappen her. Og der er sådan lidt rapport. Her ved ændre Velux-vinduet, der kan man se Stubbekøbing Skyline, kirken, smuk vinterdag. En fordelingsgang og et værelse.
Der er nogle fine indbygningsskab. Der er et lille værelseskammer her. 2 fine værelser og sådan masser af plads her til på gangen også. Så det er rigtig fint. Der er en måned til, at lejeren overtager, så ja, jeg tror stikkontakterne her og sådan noget, det får vi lige skiftet ud, så bliver det pænere. Super. Vi går ned igen. Og så kommer vi til kælderen. Men det er faktisk en relativt fin kælder. Ikke bare en relativt fin kælder, det er en fin kælder. Et trappepladsrum, og du kan se, det er flise lagt hernede. Så er der et kældertoilet. Og det er ret praktisk, fordi lige præcis det her hus, det har kælderbar. Det er ikke så tosset. Så det følger med. Så kan man holde nogle kælderfester hernede, og have toilet i kælderetagen. Så er der vaskekælder. Lidt mere rustik i det. Det virker. Og herover, nu skal jeg tage sko med. Gipyt er der også. Ja, det er mørkt, ved jeg godt. Men det kan måske gøre noget ved. Nej, ikke der. Ja. Yes. Er der også kælderområdet. Det er sådan lidt bryggersagtigt værksted. Jeg ved ikke, nu har jeg ikke sko på. Haven er i princippet heller ikke mere, end I kan se her. Der er sådan et overdækket stykke, og så er der dernede, hvor der er drivhus og så videre. Og det er fint med en lille have, ikke for meget. Det ene hus, jeg lige ville vise her. Fint hus. Kig on board.